Det her, det er ud over mine evner. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Konditorcremen, den får jeg lavet på en eller anden måde, og blandet nogle ting sammen, og så lige pludselig så står jeg med en creme mellem hænderne, så det må jeg gå med. Så har I 15 minutter tilbage. Jeg har ingen idé, hvor jævnt og hvordan var ledes her, men så prøver jeg at lave et par af dem, og så må vi se. Jeg prøver nu at starte med de der nougatine. De skal kun have 2 minutter i ovnen, og kun have 50 grader, og så laver jeg de der form, og de ser faktisk fint ud. Præcis op. Tredje pandekage virker ok. Den er langt fra perfekt, men den er brugbar. Nougatine, det er sådan en sukkerknas, som skal ligge på toppen af den her dessert, så den skal jeg også have lavet midt i alt stressen. Okay, pandekagefokus. Min creme har sat sig rigtig fint, da jeg henter den. Den er stadig ikke helt kold endnu, men den har sat sig flot. Jeg smager den lige til, og så skal den på køl igen. Kom så. Jeg ved ikke, hvorfor de kan vel ikke virke. Man kan faktisk ikke se noget som helst på den der sindpart. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker med dem. Er de forsvundet? Nu prøver vi en meget tyk lag, fordi der sker intet med en tynd lag. Og må vi håbe, at der kommer et eller andet ud af det. Jeg har lavet for tyk lag, tror jeg. Det samler sig som perler, det samler sig ikke som en samlet skive. Jeg har det varmt. Men på en eller anden sindssyg årsag, så føler jeg faktisk, at jeg er lidt med. Jamen det er du. Emil. Træk vejret. Så tager I hul på de sidste 5 minutter. Ja, tak. Ja, tak. Jeg er svært presset. Mand, det skiller helt vildt. Han kommer sammen. Det er jo godt. Dufter godt. Jeg er mega stresset. Men min nougatine er blevet god. Rolig. De sidste 2 minutter. Ja, tak. Ja, tak. Jeg prøver at kopiere i sandretning, så godt jeg lige kan huske det. Men når ens hænder ryster, så det er det virkelig svært at folde en pandekage med creme i. Den har godt nok fået for meget, men den er ro. Det er lidt frustrerende, at jeg ikke kan få en skide pandekage til at lykkes, men jeg er bare nødt til at gøre et eller andet. 60 sekunder. Jeg har ikke nogen nougatine skive, men jeg har trods alt nougatine, så jeg vælger at lægge det klar, så at jeg kan komme det på, når min is også er kommet på desserten. De sidste 30 sekunder. Hold nu op. Hvordan fanden kom jeg der til? Den havde jeg ikke lige set komme, at jeg lige pludselig skulle have for meget tid i den sidste ende. Men det kunne bare betale sig at give den gas og løbe rundt inde i køkkenet, og så sker der åbenbart magi nogle gange. Altså, vildeste ever. Og jeg kan ikke ændre mere på desserten. Jeg kan ikke lave noget om. Jeg kan ikke lave noget nyt. Jeg kan bare banke hovedet ind i væggen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Træd ud af jeres køkken. Er vi live? Nougatine er i hvert fald ikke på. At aflevere desserten uden et element, det er ikke så fedt. Godt gået alle 4. I ligner nogen, der har været i krig. I ser fuldstændig ødelagt ud, men I har fået afleveret rådhuspandekage. Og vi glæder os til at smage det. Og Natasha, vil du ikke gøre din færdig? Jo. Ja, den er meget bedre. Jeg kan se, at min is er fuldstændig blød. Jeg kan ikke lave en kanal af det. Det bedste, jeg kan gøre, det er, at jeg kan lave en lille skæfuld og håbe på, at den smager godt. Jeg tror, du skal bruge en ske eller noget. Dine pandekager. Lige på den tykke side.
Og du har heller ikke kommet noget creme ind i pandekagen. Det vil sige, at det bliver meget dej, og ikke så meget fyld. Du har husket alle elementerne undtagen nougatin. Og så din is. Det er lidt mere en suppe. Jeg er rigtig skuffet, at jeg kunne ikke få den rigtige konsistens på min is. Natasha, din is, giv den godt med flydende nitro. Sørg for, at den har den rigtige konsistens, inden I sætter det i fryseren. Fordi den når ikke at sætte sig, og så er den svær at lave en quenelle af. Tak for mad. Min mavefornemmelse er ikke så godt. Det vil se, hvad for nogle kommentarer de andre får. Men jeg har gjort mit bedste. Morten, vil du gøre din dessert til? Tak. Der er plads til forbedring, men jeg fatter slet ikke, at det rent faktisk lykkes at få samlet alt det her. Du har i hvert fald fået en rigtig god konsistens på isen. Tak. Den er rigtig, rigtig flot. Det er jo meget heldigt, at du har taget hele giraffemønstret på indersiden, i stedet for på ydersiden. Man kan godt smage, de har fået lige lovligt meget varme. Det er ikke en bevidst handling, at jeg har vendt det sorte indad. Det er tilfældighedens spil. Det var sådan, den pandekagen vendte, da jeg skulle anrette. Mangler lidt creme indeni. Det bliver for meget dej. Men ellers har du husket det hele. Selv en nougatine, hvis man kan. I en anden form. Eller? I en eller anden form i hvert fald. Morten, jeg vil være klar til at give dig en pris nu her, mens vi står her. Og det er en pris, der handler om at kæmpe aller hårdest i et køkken for noget. Hvis ikke det lige var fordi, at i lige præcis den her konkurrence, der var Emil også med, og det vender vi tilbage til. Hun fik faktisk lavet en dessert, der taget betragtning af, hvor presset du er relativt vellykket. Der er nogle skønhedsfejl omkring dine pandekager, din creme. Altså, jeg kan sige, mange af detaljerne har det en lille smule hårdt. Men du har også reddet igennem en krig i stormvejr på en halv hest. Godt gået et eller andet sted, vil jeg sige. I krig i stormvejr på en halv hest. Det opsummerer egentlig meget godt. Tak for en overraskende vellykket dessert. Velkommen. Tak for meget. Mette, vil du ikke gøre din dessert færdig? Jeg er rigtig nervøs for min vaniljekrem. Men udover det er jeg overordnet godt tilfreds. Altså, noget nær perfekt nougatine. Både i formen og så også i tydelsen. Det er virkelig godt klaret. Isen mangler lidt konsistens, men er ikke helt skæv. Det virker som om, at du har fået nogle klumper med, som er blevet frosset hurtigere, og så prøvet at røre den sammen, sådan så er nogle små stykker, der er sådan lidt krystalliseret. Pandekagerne kunne godt lige have været bagt lidt mere. De er meget, lige lidt for løse. Jeg var nok lidt for forsigtig med varmen på min pandekager. Og så din konditorcreme er sådan melet. Du har ikke fået den kogt godt nok igennem. Hvilket er synd, fordi at, der er jo virkelig nogle ting, der har lykkes rigtig godt for dig. Mette, visuelt så synes jeg faktisk, at det er flot. En flot nougatine. Din is, kør den lidt mere. Altså den skal lige være lidt hårdere. Men jeg synes, det smager godt. Her er vi på rette vej imod Yves rådhuspandekager, så jeg synes, det er godt gået med det. Tak. Yes. Emil, vil du ikke gøre din dessert færdig? Jo. Konsistensen på isen er sådan set nogenlunde. Det er igen det her med, at du har fået for mange frosne stykker, som er blevet kørt med. Nougatinen fik jeg ikke smagt, da jeg knap nok kunne banke den i stykker. Det var det bolsje, jeg havde lavet i stedet for. Din pandekager lidt tykkere i det. Og så også at få bagt cremen ordentligt igennem. Men du har alle elementer med, og faktisk også en rigtig fin farve på din pandekager. Emil, jeg er overrasket over, at der overhovedet står en dessert.
her foran mig. Så er vi i hvert fald 2, der er overrasket over, at jeg nåede mål. Det havde jeg heller ikke selv set komme. Den har sin skønhedsfejl, men du har smagene med. Din is, den fungerer overraskende godt til at betragte med, hvor travlt du har haft. Så jeg vil godt rose dig for at få afleveret en dessert. Der på ingen måde er i nærheden af Yves, men på en eller anden måde er i det samme univers. Tak for mig. Velkommen. Jeg aner ikke, hvad oddsen er for, at jeg går videre. Tak fordi du har været med. I dag taget dine yndlingsråvarer med. En benhård konkurrence med rådhuspandekager. Og så til premieren med Kugelong. Det har været en fantastisk dag. Det har været skønt at have dig. Mange tak. Tak fordi jeg måtte komme. Og mange tak for mad. Godt gået alle 4. Og men I var rigtig udfordrende. Men alt andet lige, så er det vel også rimeligt den sidste konkurrence inden semifinalerne. Så det er klart, det kræver et vis niveau. Der var ikke nogen af jer, der kom helt tæt på Yves rådhuspandekager. Men der var en, der dog havde lykkes med alle elementer. Nogenlunde. Så den første, vi kan sende videre af jer 4 til semifinalerne, det er dig, Mette. Hey. Ja. Jeg gjorde det. Altså, nu er jeg i semifinalen. Det er fuldstændig skørt. Altså, det er så vildt. Den næste, vi kan sende videre. Man kan sige, da fanden først tog ved ham, så skete der noget. Det er dig, Emil. Jeg er vanvittigt glad og vanvittigt lettet. Også lidt småstolt egentlig, over, at jeg er kommet i semifinalen. Det synes jeg virkelig er vildt. Så makker. Natasha og Morten, I var presset. Og I havde hver jeres fejl på jeres talenter. Den sidste, vi kan sende videre til semifinalerne, det er... Jeg håber virkelig, at jeg stadig har en lille chance for at komme videre, og jeg håber, at de ser det også. Jeg håber, at min is og det her med, at jeg rent faktisk havde min nougatine på tallerkenen, er nok til, at det er mig, der går videre. Det er dig, Morten. Jeg fatter det slet ikke. Det er helt... Altså, det var snart computer. Tillykke. Jeg er sindssygt glad. Jeg er helt utrolig lettet. Jeg er ude. Meget ked af det. Jeg vil meget gerne gå videre. Natasha, sikke en tur. Vi har fået noget af det mest fantastiske mad fra dig herinde i Masterchef. Du har dit helt eget varme, krydrede køkken. Noget vi i den grad har efterspurgt herinde. Noget af det mest velsmagende, vi har fået. Det har vi fået fra dig. Det har været sådan en rigtig flot år. Det tager jeg med mig. Jeg kommer også til at sige farvel. I den grad. Tak for den gang. Jeg også det siger tak. Fornøjelse. Tak for den gang til. Det betyder rigtig meget for mig at være med i konkurrencen. Det har været rigtig sjovt. Og så stopper det her. Så må jeg hjemme og øve mig på is og pandekager. Det tror mine børn bliver glade for. På mandag i